Laver du, bro? Ikke noget. Det er bare en af mine kammerater. Så jeg er lige ved at gøre mig klar til at skulle op og træne, og hvis I har lyst, jamen, så kan I sgu da lige se, hvad der er i min fitness-taske i dagens anledning. Og vender lige kameraet her. Jeg har noget EAA, noget pre-workout, en deodorant. Her har jeg dextrose, Vitargo, som det også kaldes. Og det er egentlig bare sådan noget slags strusukker. Så har jeg sådan en shaker, så har jeg kreatin. Og så har jeg proteinpulver, og så har jeg min BCA. Nu, inden jeg skal træne, der tager jeg min pre-workout smask. Så tager jeg noget BCA, mens jeg træner. Så tager jeg en smule kulhydrat, inden jeg træner. Efter træning vil jeg så tage noget, ja, en smule kulhydrat igen. Noget EAA, og min kreatin og min proteinpulver. It's your Uncle Snoop Dogg, man. It's Lox. Who said the dog wasn't fucking with y'all? Yeah. I'm just trying to get some ducats, they don't understand. Nope. Every day I put in working like the weatherman. Yeah. Multiplication is the motivation. Into the fam, rolling bills till we running out of rubber bands. Oops. I got a couple homies with me sharing in the vision. And we ain't interested in tripping off of heritages. All you people from the past, I don't care to mention. I was trying to tell you that I will, but you don't ever listen. You never gonna make it. But do something better with your time, don't waste it. That's what they tried to tell me back then. But the funny thing is, they the ones on the same shit. Ah. It's ironic how the world works, watch, watch. Leave your eyes crossed and reverse in the process. Process. Don't get caught up in the hype, they get broadcast. Now I just laugh at the haters when I ride past. A lot of niggas like to say what they gon' do. But I'ma fuck with y'all good, cause I want to. A lot of people. Yeah, boy. Det er fremragende mulighed for mig lige hurtigt at sige, at det er fremragende hver dag, og der er bænkpreskonkurrence i Fitness World Torsdag. Der er sket dem. Cause I'm getting my cash in. Motherfuckers wanna lock me up. Cause I gang bang, smoke weed, and don't give a fuck. I bought my little football team a bus on the grind, trying to find time, letting real niggas shine. Figure roll on the low, let these niggas know. Boss dog, boss ball, just a little mo. When I came through the dough, I bang with the foe. Motherfucker, I'ma bang with the O. If I listened to them, I wouldn't be right here. Making more in a month than they do in a year. Give you a hot 16, and I ain't talking jailbait. In prison to phone sex, my girl's my cellmate. I'm working every day so I can live my life. No matter what they say, I always pay the price. Put my money where my mouth is every time I rap. My wallet's getting bigger, yours is looking kinda flat. Like some itty bitty titties, you can't find them in my city. Yeah, the girls are looking pretty, getting money like I'm Diddy. Whatever I do, I give 100%. I work to be an owner, I ain't looking to rent. On the come up now, I can almost. Hvad så allesammen? Det var dagens træning. Patter lynhurtigt. Det skal overstås på 45 minutter. Max. Hvis man er en ægte bodybuilder, plus medlem af Small Arms Club, så går man altid ud for at klæde om. Folk skal vide, hvad for en slags douchebag man er, når man træner. Vi havde lidt travlt, så det bliver ikke ud for en fitnesscenter. Men det er ligesom, når man prøver tøj. Lige så snart du bliver stor nok, eller selv synes, du er stor nok, eller er medlem af Small Arms Club, vi prøver bare tøjet ind i butikken. Det er lige meget med det der omklædningsrum og sådan nogle ting. Ude foran Fitness World klæder vi om. Og vi klæder om inde i H&M for eksempel. Det er sgu lige meget. Vi snakkes ved senere, ikke? Derudaf. Grunden til, at jeg har lavet den her video, til at starte med, det er egentlig, fordi jeg vil snakke om
For nogen et følsomt emne, for andre ikke så følsomt, der er det mere bare at skyde med bue og pil og se, hvad man kan ramme. Men det skal omhandle stevider, og i det er der selvfølgelig også, at tager jeg anaboliske stevider eller ej, har jeg gjort det før. Og sandheden skal på bordet. Og det er, nej, det har jeg ikke. Snydt! Det har jeg ikke. Jeg har aldrig brugt stevider, men det har altid ligget meget, meget tæt på hjernen i forhold til at prøve det. Da jeg nu har trænet i 7 år og opnået det, jeg nu har, og jeg føler bestemt også, at det går en del langsommere nu med udviklingen. Anaboliske stevider er jo kæmpe tabu, og jeg har altid fået utrolig meget respekt for at have kørt helt min tur meget naturligt. Så naturligt som, jeg vil ikke sige som muligt, fordi jeg bruger for helvede produkter, supplementer, men som selvfølgelig er godkendt af Dansk Fødevarestyrelse. Men det er et meget tabu emne for mange, fordi at folk ser det meget som en snydevej. Og det kan jeg egentlig også godt forstå, fordi da jeg stod på scenen, der tænkte jeg da også sådan lidt, okay, hvad er min chance for at vinde, hvis 80% af dem, der står heroppe sammen med mig, egentlig tager anaboliske stevider. Jeg fik fjerde og fjerde, er egentlig meget fint tilfreds med det. Taget i betragtning af, hvordan de andre så ud. Om de er bestøvet eller ej, det kan jeg ikke rigtig udtale mig om, eller vide, om de gør. Det, jeg synes, er vigtigt med folk, der er til stivet, fordi jeg har kæmpe respekt for nogen, der gør det, og for andre synes jeg bare, at det er fucking taberagtigt. Hvis du bare gerne vil være en strandløve i et år, og tage stivet for at ødelægge andre folks, det er jo selvfølgelig ikke formålet, men at der er mange folk, der kommer til at se op til dig, fordi du opnår et vildt resultat på meget kort tid. Og hvis du så vælger at lyve omkring det, så ødelægger du andre folks håb og drømme i forhold til at kunne blive så stor, og det synes jeg er fucking dårlig stil. Og det er også derfor, jeg går meget op i det her med, at jeg er naturlig, og du godt kan blive lige så stor som mig. I hvert fald, og du kan nok også godt blive større, hvis det nu lige endelig er. Men dem folk, der er på scenen og folk, der konkurrerer, der har jeg kæmpe respekt for, at man er nødt til at bruge det, hvis man vil noget i den branche. Hvis du gerne vil være rigtig dygtig, og hvis du gerne vil vinde flere konkurrencer, og hvis du egentlig faktisk bare gerne vil leve af at stille dig op på en scene og vise din fysik frem, jamen så skal du til stivet, fordi du kan du ikke gøre uden. Så hvis du sidder med en drøm om det, og tænker, den kører du bare nat i hele vejen, det kan man ikke, desværre. Nok i nogle stævner, der er nogle stævner, hvor det er udelukkende naturlige ting, man kan få lov at indtage, men ellers ikke. Men nej, jeg tager ikke stivider. Jeg har aldrig nogensinde gjort det. Jeg har prøvet ulovlige pre-workouts med det der DMAI, som jeg ved ikke er godkendt af den danske fødevarestyrelse. Det synes jeg også bare lige, I skal vide. Så jeg har prøvet noget, som ikke er helt lovligt. Men jeg er også blevet testet af ADD. Anti-doping Danmark, pisse lort, hvor de lige hørte ud på toilettet, og så skulle jeg stå og tisse foran en eller anden. Men den var negativ, så jeg ved godt, det kan selvfølgelig godt bare have ramt ude for en cyklus, eller jeg ved ikke hvad. Men det har jeg ikke, men jeg tænker dog på det i hvert fald rigtig tit i forhold til det her med, at man skulle gøre det, især hvis man skal konkurrere igen, for at have en chance og for at kunne se sin udvikling lidt bedre, men jeg tror bare, at jeg mister for meget integritet, mandlighed-agtig, folk der ser op til mig, hvis jeg begynder at gøre det nu. Fordi hvis jeg gør det nu, hvorfor fanden skulle de så stole på, at jeg aldrig nogensinde har gjort det før nu. Men jeg synes, jeg elsker folk, der er ærlige om det, og folk der gør det med et formål, der er vist at bruge det til, fordi man, der er jo store risikoer i forhold til at tage det ud, og det er jo sundhedsmæssige årsager, blodpropper, hjertekarsygdomme, hjertestop, og jeg skal komme efter dig, mand. Så derfor tager jeg det ikke. Jeg kan ikke sige på sikkerhed i forhold til fremtiden, om det er noget, jeg har tænkt mig at benytte mig af, men nu må vi se, hvad der min karriere for fitness lige kommer til at sige her i fremtiden. Men det var egentlig det, bare min video sådan også lige godt vil handle om. Jeg vil godt have den skrevet af. Jeg tager ikke fucking stivet, selvom alle spørger mig. Min læge spørger mig, mine forældre spørger mig, mine venner siger det nogle gange. Fitnessworld siger det, så. Men det gør jeg ikke. Det lover jeg. I kan teste mig nu. I kan teste mig, hvornår I har lyst til.
Det gør jeg ikke. Så med det sagt, subscribe til min fucking kanal, fordi nu kommer der en masse spændende ting i de næste par måneder, som I også kan komme til at lære noget mere af, i forhold til træning og i forhold til ernæring. Så subscribe til kanalen og like den her video, hvis du har lyst, eventuelt følg med på min Instagram. Og hvis du har brug for kostvejledning, personlig træning eller online coaching, så gå ind på min hjemmeside revsfitness.dk og gå ind og smid det op til en samtale med mig, og så kan vi eventuelt høre, hvad jeg kan gøre for, at du kan komme til at opnå dine mål. Så god dag, og vi ses!